Hejsa. Mit navn det er Piggity Pig. Og jeg er lidt famous i øjeblikket, jo. For der er masser, der kender til mig og sådan lidt af hvert. Men dette, det er min første lille video her på GibberCraft. Og jeg vil gerne informere. Jeg vil nemlig give jer noget viden oven i skallen, du. Med en tønde eller noget andet, måske en gammel stok. Pointen er, at GibberCrafts berømte server, eller hvad fanden man andet siger, den bliver sgu åbnet i morgen. Eller i dag måske. Det kommer an på, når du ser den. Den 8. august. Det er en onsdag. Ja, det er det sgu. Så jeg synes bare, I skal gå ind og tjekke livestreamet præcis klokken 20.00. Det var sgu bare lige det, jeg havde at sige her. Så er der sgu ikke mere at gøre der. Hejsa.